Mennesket har forskellige blodtyper. Her er der 4 af dem. Der er forskellige blodtypesystemer, men nu har vi bare det her til at starte med. Og blodtyperne i det her system bliver bestemt af de antigener eller antistoffer, som de har udenomkring sit blodstof eller det røde blodcelle. Og dem er der så forskellige typer af, baseret på hvad for en af de 4 forskellige typer eller blodtyper man har. Der findes 2 forskellige antigener, antigen A og antigen B. 0 har ingen antigener, men A og B har begge. Hvis man modtager noget blod, som man danner antistoffer imod, vil kroppen reagere og prøve at nedbryde det. Som set på figuren danner man antistoffer mod de antigener, man ikke har. Det bruger man også for at se, hvem du kan donere og modtage blod til og fra. Vi har blodet! Men jeg har blodtype A! Her har vi et skema over genotypebestemmelser. Man kan ud fra sin blodtype næsten se, hvilken genotype man har. Hvis man f.eks. har blodtype A, er der 2 muligheder for, hvilken genotype man kan have. For eksempel 2 store i'er med A-potens, eller et stort i med A-potens og et lille i. Det samme med B, bare med B-potens. Hvis man derimod har blodtype AB, eller blodtype 0, eller O, er der kun én genotype, man kan have. I AB's tilfælde, der er det 2 store i'er med A-potens og B-potens. Og så med O er det 2 små i'er. Jeg har personligt blodtype 0 eller O, så jeg ved præcis, hvilken genotype jeg har. Det er 2 små i'er. Ramsted derimod, hun har blodtype A, så hun ved ikke, hvilken genotype hun har. Det kan så være en af de her 2. Og nu skal vi så høre lidt om rhesussystemet. Og man kan enten have rhesus positiv eller rhesus negativ. Hvis man har rhesus positiv, er det enten fordi begge ens forældre havde det dominerende R, eller bare hvis en af ens forældre havde det dominerende R. Hvis man har rhesus negativ, er det fordi begge ens forældre havde det recessive R. Og hvis man kigger ligesom, og sammenligner klassen med Danmark, så kan man faktisk se, at det var en overraskende stor del af folk i klassen, der havde rhesus negativ, i forhold til de 17%, som Danmarks befolkning generelt har. Men hvis man har rhesus antigenet, har man typisk ikke antistoffet R, fordi så klumper blodet sig jo sammen. Men hvis man ikke har rhesus antigenet, så er der en chance for, at man har ligesom det her antistof R. Det er blandt andet det, der sker ved rhesus enebørn, hvor ligesom barnet har rhesus positiv, og så reagerer morens blod med det her, når livmoderen sprænges, eller når moderkagen sprænges, og hun udvikler sig det her antistof R. Så derfor så dør det andet barn. I vores forsøg havde vi 5 forskellige testpersoner. Hver person har sin egen lille samling af information. Der står, hvilket køn personen er, om de har en mutation eller ej, og selvfølgelig hvilken en. Der er nogle krav, der skal være opfyldt, før et par har gener, der er modtagelige for hinanden. Man skal være det samme køn, og man må ikke have samme mutation. Det vil selvfølgelig sige, at man som 2 af det samme køn, 2 herrer eller 2 kvinder, ikke kan videreudvikle sig. Oven i det kan man heller ikke videreudvikle sig, hvis man har samme mutationer. Vi fik udleveret nogle af disse testpersoners celler og skulle teste, hvorvidt deres gener var modtagelige for hinanden. For at få et overblik over vores forventede resultater, har vi lavet et skema. Det viser det forventede afkom af de forskellige pars sammensætning. Vi lavede 5 forskellige sammensætninger, nemlig disse her, som vi kan se. Vi testede, om Camilla og Anne kunne parre sig og videreføre deres afkom. Camilla har en mutation, der hedder AD1, og Anne URAT3. De har 2 forskellige mutationer, men de har samme køn. Det vil sige, at de ikke kan parre sig. Knud og Anne derimod har også forskellige mutationer og forskellige køn. Det vil sige, at de godt kan føre deres afkom videre.